Kom, Mali. Op igen, op igen. Det er godt. Kan. Ja, nedad. Spil med, Mario, spil med. Sådan der, Mario, det er godt. Rigtig godt. Magnus ind på midten. Magnus ind på midten. Kom, Philip. Tag den. Stem om. Ja da. Det er udmærket. Godt, gutter. Gå væk. Lidt hjemme.